er YouTuberen Oliver Mortensen, og jeg ved, at jeg ikke har mange abonnenter! Han har ikke mange abonnenter. Han har ikke en skide mange. Dem, der ikke kender mig, har ikke set ham. Som der Jeg har kun et dislike og 2 likes. Yeah! Og der siger kun et. Vi hører, hvor mange der abonnerer ham. Cirka kun 2, eller 3, eller 1. Jeg har Bente Har Benny abonneret dig? Ja. Jeg skal også lige ind og abonnere ham. Jeg skal ind og abonnere Oliver. Nå, hvad snakkede vi om? Nå. Vi snakker. Jeg har 2 likes. Og se den der pizza-ting. Ja. Fucking grimt. Det er fucking grimt. Som jeg er YouTuber. Hvor er det YouTuber? Prøv at se her, mand. Prøv at se alle dem, der abonnerer. Nu må jeg bare lige finde Oliver, så jeg abonnerer ham. Jeg har ikke abonneret Oliver. Jeg har ikke abonneret ham. Han har abonneret Lasse Vestergaard. Armin. Og Lasmand. Lige høre den her sang. Okay, så kører vi bare det. Den er lige så dum som dig. Fik i den. Ja, det er faktisk. Bestil ind. Bestil ind i fissen på dig. Okay, så hej YouTuber. Nu slutter videoen, så hej.